1996 starter en ny forhandling mellem EU-landenes regeringer om EU's fremtid. Resultaterne af den kan få stor betydning for Danmark. I det daglige er det svært at få tid til at samle materiale og fordybe sig i de udfordringer, som Europa står overfor. Hvordan forbereder vi Europa på en udvidelse mod øst? Hvordan sikrer vi freden i Europa? Hvordan løser vi i fællesskab arbejdsløsheden? Hvordan får vi styr på miljøproblemerne? Og hvordan får vi øget demokratisk kontrol, nærhed og åbenhed ved møderne? Udenrigsministeriet har udgivet denne pjæse, hvor du kan hente brændstof til debatten om Europas fremtid og forholde dig til de spørgsmål, der er så vigtige for os alle. Pjæsen fås på biblioteket, på posthuset og hos kommunen.